Ja, så sidder jeg sgu her. Jeg er Claus Bundgaard, og jeg kommer fra radio, og jeg skal på live tur. Altså en tur rundt i landet med Allan Sindberg, min smør- og honningmakker. Og vi skal fortælle lidt om radio. Men jeg har jo her de her venues, som vi har lavet aftaler med. Men jeg er jo selv kulturkongen, KK, ikke også? Og jeg ved sgu godt, at nogle gange skal man lige gribe knoglen, og så få lavet en lidt bedre aftale. Så nu vil jeg lige lave et opkald her, som I kan være med på til Bue og for Herning Kongresscenter. Det er sådan en slags K-K-K-aftale, eller opkald. Der er en 4K, kulturkamp til kultur. Og ham vil jeg fandme lige se, om jeg lige kan få lavet en lidt bedre aftale med. Kan vi lige se her. Herning Kongresscenter, det er Bue. Ja, hej Bue. Det er Claus Bundgaard her. Ja, hej Claus. Ja, hej du. Nå, jeg varslede dig jo lige, om jeg lige vil ringe for at snakke lidt om den pris her. Vi kommer jo op og træder lidt op og laver show og talk op ved dig. Ja, det gør vi os det. Ja, det gør vi fandme da også. Og jeg ved jo godt, det er en god aftale, vi har lavet for, i hvert fald for dig, så jeg ringer jo lige for at lave sådan en K-til-K, kulturkongen til kulturkongen til en KKK-aftale. Ja. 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 Det ved du også godt, hvad... Ja, hvad tænker du på her, Claus? Jamen, jeg tænker på, at vi fandme lige skal snakke om, hvordan vi får lidt rabat hos dig. Ja. Ja. Så blev du lidt mere stille, hva'? Ja, vi har jo en aftale... Ja, det er godt. Ja, det er godt med dig, Bue. Og jeg ved da fandme også godt, at du har et horn i siden på mig, for nu er det jo Skuldborg, der fik den landstækkende radio. Den røg sgu ikke til Herning, hva'? Men hør nu her, nej, Bue. Nej. Ja, jeg skal lige sige til dig, at vi kommer jo kun to mand, så der må fandme give noget rabat. Vi er jo ikke et helt band eller sådan noget, og Allan han spiser jo fandme som en fugl, så det må give noget rabat. Det var den ene ting. Og så vil jeg fandme sige til dig, at du kan roligt skrue ned for varmen, når vi optræder, fordi det bliver fandme hæt. Altså ind i salen, skrue ned på 17 grader eller 16, 15 grader, hvad fanden du har lyst til. Og der kan du spare lidt penge. Og så vil jeg faktisk sige, at vi kan også spare på transporten. Den betaler vi selv. Ja. Ja. Så der kan vi jo allerede skære 5-7.000 af den leje og den aftale, vi har lavet. Ja, det kan vi ikke gå med til, Claus. Hvad vil det sige? Ja, altså vi kan ikke gå med til at skære 5-7.000. Jamen fanden, så må du jo komme med noget, Bure. På en kontrakt lige her, Claus. Ja, men du ved da fandme godt, at når det er K-til-K, Så handler vi fandme, ikke også? Kom så. Hvad siger du? Ja. Hvad siger du? Claus, det er bedst, vi holder os til aftalen. Jeg sagde 5-8.000. Hvad siger du? Vi kan skrue lidt ned for varmen. Lige præcis. Og hvad siger du så? Ja, altså, det er måske 500. Modtaget. Godt. Og så har jeg fandme lige en rider, jeg også lige kom til at sende til dig. Allan, han vil gerne have 2 liter juice, 7 croissanter, 5 håndklæder, en pakke toastbrød, 2 liter A38, en flaske Sambuca, 4 Coco Light og en plate. Ja. Den sender jeg lige til dig også. Så. Ja. Ja. Ja, det er godt. Det er fandme en aftale. Det. Ja, det er godt, Bue. Ja, det er fandme i orden. Ja, vi ses i Herning. Ja, det er godt. Ikke også? Se at få solgt nogle billetter, ikke også? Ja, det skal vi dog. Det er godt, du. Er det godt? Ja, det er godt, Bue. Hej. Ja, det er godt, Bue. Hej. Læg du bare på. Ja, så er vi fandme klar til at komme ud lidt mere i gulvhøjde rundt i hele landet. Nu skal vi bare have startet den her. Her er vi kommet, Danmark.